Fordelen med den riffel her fra mange andre er, at den kan lades, mens den er i patron i kammeret. Du åbner bare ud siden. Lægger man patronerne ind her. Men ligger dem simpelthen bare i. Lukker kammeret, så er den klar til skydning. Nice. Det kan du gøre, mens den er ladt sådan set. De sidder her i patronerne, ind i siden der. Ja. Kom op derindfra. Sidder der sådan de så gad. går ind? Ja. Ja. Okay. Så er fjerdet af låg. Og så fjederen sidder der. Da man så skubber, kommer fjederen sætter ud og skubber patronerne. Okay. Og så skulle den jo. Det var ikke altid det gider. Sådan der. Så tager han til patronen ind. Så er vi klar til at skyde. Også sat. Kan du sige BB? Nej, det er den, vi kan udløse til Schweizer. Ja, det. Nå, til Schweizer? Ja. Nå, okay. Gamle lort. Det er en gammel. Men hvor? Men det er altså. Det er et godt våben. Det er 1889 riffel. Og den vil lave her på 42. Okay. Det var